Hej alle sammen og velkommen tilbage til min second channel. I dag der skal vi lave noget meget sjovt. Jeg ved ikke hvad det hedder på grund af at jeg tror vi er de eneste der har gjort det. Men i dag der skal vi lave bottle flip eller flødebolle. For eksempel så skal jeg sidde her fra min hemst. Så skal jeg kaste ned på gulvet heroppe fra, så skal jeg bare få den til at lande. Og hvis jeg ikke gør det inden for 10 forsøg, skal jeg have en flødebolle i panden. Jeg har gjort det før. Den video kunne bare blive uploades. Men ellers så lad os bare komme direkte ind til videoen. Jeg skal nok love at redigere den her video. Lad os bare komme i gang. Første forsøg. Nej, den simpelthen ikke. Det var lidt noget. Ja, det kan godt være, at den her video kommer til at være rimelig lang, men alligevel. Som I kan se, så er den faktisk kandig. Den er lidt ødelagt her. Let's people. Tredje forsøg. Lad os bare komme til det. Flaske. Nu er det jo. Her kaster vi lige op. Hey, lige nu op. Nu har jeg sat på den anden. Let's do this. Alright, man. Fjerde forsøg. Jeg tager den længere ned. What? Vi klarede udfordringen. Boys, vi klarede det. What? Vi klarede det. Vi kan se det. Jamen, nej, hvor er det sindssygt. Det er rent faktisk, men på grund af videoen bliver så kort, og så er det jo ikke sjovt. Derfor klasker jeg en flødebolle i panden på mig selv alligevel. Jeg lavede boldflip i fjerde forsøg, mand. Det var vanvittigt. Så er vi klar. Jeg har lige med briller. Okay. 3, 2, 1, nu. Jeg kommer. Det klister. Jeg kan godt forstå, at jeg skal spørge lidt om det. Nemlig. Jeg tror lige, jeg går ud og tørre det her af, og så kommer jeg igen. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her video på min second channel. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne smide et like og abonnere. Så vil jeg blive rigtig glad. Hvis du ikke har abonneret, så må du godt gøre det nu. Ellers så kan du tjekke på skrivelsen ud. Nej, jeg skal ikke sige. Jeg redigerer det ind, okay, hvad det hedder. Men ellers så ses bare i næste video. Hej! Hej, ses!